Svendborg Rabbits har nu sat navn på den første danske forstærkning til Rabbits-mandskabet fra næste sæson. Der er tale om 24-årige Peter Møller, som kaninerne gennem flere år har haft et godt øje til, fortæller direktør for Svendborg Rabbits, Troels Fjellø Mortensen. Peter er et af de største talenter, vi har her i dansk basket. Tidligere kåret til ligaens bedste unge spiller. Efter 4 år på college, hvor han har udviklet sig yderligere, så glæder vi os rigtig meget til at byde ham velkommen her i Svendborg Rabbits, hvor han skal være en af de bærende kræfter på holdet næste år. Peter Møller har skrevet under på en 2-årig aftale med Svendborg Rabbits. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.